Så klokken 11. Jeg ligger og læser og fly. Men det er svært, der er 100 mange tusind forskellige fly, så det er svært der at få hul på og få afsluttet og sådan noget. Så men det var mere for at hygge mig, som den der Space Shuttle. Den amerikanske Space Shuttle, det er en af dem, der sprang i luften. Så det har jeg læst om i går, så vil jeg læse. Men jeg lige skal nå klokken 11 nu, og hvad er der skiftet fra 100%? 100% skyfrit over, og solen er kogt ned 14 dage, så skifter til 100% overskyet og tordenvejr og skybrud. Så vejret skifter fra den ene yderlighed til den anden. Altså enten skinner solen ned fra en 100% blå himmel, koger ned hele dagen, eller så er der så 100% overskyet. Jeg glemte at tage noget rugbrød op. Så spiste hønsesalat i går. Nu har jeg også noget brød her. Så må tage noget rugbrød op. Glem at fryse den. Nu spiste noget. Så noget rugbrød op, så der er noget. Så tog den igennem og spiste noget sovsbrød der, så kom så lidt hernede. Så kan sagtens spise sovsbrød med leverpostej. Jeg har også de her tomater der. Lad os spise noget af dem også. Tror jeg, det passer ikke. Det bliver for smattet. Det spiser ikke så godt. Det vil ikke på sovsbrød. Det bliver sådan helt vådt. Så lad os sovsbrød med leverpostej. Jeg skal komme til at smide et par indskiver hernede. Der ligger det ligger nede lang tid sikkert. Så lad os bare spise dem. Så du er klar for at få noget at spise, inden jeg læser videre der. Så mandag i dag skal vi igennem ugen. Førtidspension fredag morgen, så på bade torsdag. Så der sker ikke rigtig noget, men det er også svært. Det er svært for mig i hvert fald at komme ud af det der gæld. Jeg har brugt mange år på det. Flere tusind dage. Jeg har prøvet at forsøge at komme ud af det der gæld. Ja. Så jeg har så også liv. Jeg skal også leve samtidig. Jeg har også husle at købe mad og andet muligt ting. Jeg køber også pizza en gang imellem og sådan noget. Så det er også, det er ikke kun mig og mit liv, det sker også mest ting ude i verden. Der, det der coronavirus pandemi kom og så økologisk krise og krig i Ukraine, der er noget her også. Der kom noget krig i Ukraine også. Påvirket på den måde, at der kom energikrise, økonomisk krise og alt muligt. Det er også den globale økonomi, der er en kæmpe krig, der er nu. Med Ukraine, det påvirker landet i Europa her. Med alle de der forskellige regleringer. Det handler om anderledes, det bruger penge anderledes nu. Det bliver indsættelser til eller en tredje verdenskrig. Også kæmpe krig i gang nede i Gaza, nede i Israel.
Men vi spiser der videre, spiser der. Jeg har mange knækket tænder, så jeg skal tid til at sidde og tygge maden. Det var mere.